¿Aló? ¿Aló? Du skal altså holde ordentligt fast i mig, ikke? Sådan her. Kan du det? Tror du, vi er alene? Det tror jeg. Er du klar? Det er bare lige til, at du lærer at holde balancen. Kom nu, ikke? Lad os lige gøre det her sammen. Hvad fanden er der galt med dig? Hva? Hvorfor fanden kan du ikke tage dig lidt sammen? Hvorfor fuck kan du ikke bare stå stille? Derned.
Hvor langt røg den ned? Så langt jeg ikke kunne se den. Okay, Elias, du bliver her. Ja. Og så holder du din walkie-talkie tændt, så jeg lige kan få fat på dig, ikke? Men du går ikke nogen steder. Så henter jeg den, okay? Har du fundet den? Nej, ikke endnu. Elias, jeg har fundet den. Elias? Skynd dig væk!
Hold kæft, hvor er det genialt, mand.